Hej og velkommen til Dansk Erhvervs Vinklub. Jeg hedder Rune. Jeg hedder Emil. Og i dag der har vi taget til Pimonte med Barbaresco. Det I sidder med nu, det er en Barbaresco. Den er lavet af Benny di Battasiolo. Barbaresco kommer fra Pimonte i det nordlige Italien. Det er årgang 2014, og når vi er i Barbaresco, så er det altid 100% Nebbiolo. Battasiolo er ejet af Dogliani-familien. Dogliani-familien er en femte generations vinfamilie og har rigtig store besiddelser i specielt Barolo, som er nabokommunen til Barbaresco. Faktisk er de den private ejer, der har flest vinmarker i Barolo. Altså tale om en producent med store traditioner inden for vindyrkning i Barolo og Barbaresco-området, som har fokus på netop Nebbiolo-druen. Allerede her på farven, så synes jeg, at vi lige skal knytte en kommentar til den forholdsvis lyse farve, som vinen faktisk har. Det er jo, når du har med tyndskallede druer, så er der ikke så meget farveintensitet i vinen. Når vinen bliver ældre, så falder farverne lidt fra hinanden, så bliver den automatisk lysere, og den her vin vil gå hen og blive mere og mere brun. Ja. Barbaresco skal altid læres minimum 2 år. Heraf skal 9 af månederne være på fad. De fade, der er brugt til den her vin, er store slovenske egetræsfade. Jeg vil sige, det er store fade, hvor der er mindre kontakt i forhold til mængden af vin. Jeg vil sige, at du får ikke den samme fadpræg, som du ville få, hvis du brugte små fade. Det er sådan dybt frugtpræg, den har, ikke? Modne jordbær, lidt violer. Men den har også noget mere animalsk over sig. Den har noget sådan et staldpræg, ja. som man oftest finder i Nebbiolo også. En lille smule tobak, en lille smule læder. Ja, men tobak sådan hen er sådan det der cedertræsagtige. Ja, cigarkasse. Ja, cigarkasse. Mere end tobak, det er helt rigtigt. Nemlig. Skal vi smage på det? Skål. Skål. Og skål til jer. Der er smæk på. Jeg skal lige smage igen. Ja, skal det. Får igen de her modne jordbær, roser, lidt med blomme. Ja. Lidt moden efterårsblomme. Ja, men klart også nogle tanniner, som lige smækker lidt. De er der, men jeg synes, de er... Selvom de bider godt lige i starten, så er de faktisk ret integreret og en godt bløde. Jamen, den er elegant, ikke? Lige præcis. Og det er lige præcis det, som faktisk også kendetegner Barbaresco, hvis vi skal sammenligne med Barolo. Når man siger Barbaresco, så siger man også Barolo, fordi mange folk taler om det. Det ligger lige op ad hinanden. Det er den samme droge. Er Barbaresco det feminine til Barolo det maskuline? Overordnet set er der nok nogle dogmer om, at Barolo er lidt mere kraftigt, lidt mere intensitet, lidt mere rustikt, ja. Lidt mere maskulint, om man vil. Nogen vil sige lidt klodset. Ja. I forhold til det lidt mere elegance. Det er lidt mere raffineret, men dermed også en lille smule nemmere. Hvis man skal kig til Norditalien og Piemonte, så er det jo egnsretter af brasserretter, brasseret okse. Der kunne afgjort være en svamperet, men jeg synes faktisk, at med den her Barbaresco, altså nu siger jeg kun 6 år, ja. Har den på banen. Er faktisk drikkeklar nu. Den er på toppen lige nu. Det smager super, super dejligt. Den er elegant, den er kraftig, den er egentlig nem at drikke nu. Ja, præcis. Ja. Den kan sagtens tage noget mad, men du kan også sagtens bare sidde og nyde glas. Skal vi ikke bare sidde og nyde glas? Det synes jeg. God vin. Godt selskab. God weekend.